Hold da kæft! Mel C hedder Melanie. Den unge dame her hedder faktisk Melanie. Det er jo ret vildt, ikke? Fordi hun hedder Melanie C. Så Melanie, du tager Brygges mikrofon derovre. Og han hjælper dig. Jeg håber, du kan teksten lidt. Jeg håber, du også er. Du kender den godt, når du hører den. Det ved jeg. Men I kan stå og hygge lidt derovre. I lige nummer, der hedder Baby When You're Gone. Halløjsuppe, hva'? Det er sgu bedre end X-Factor, det her.